production designers arbejde, det er at fortælle historier. Det er at befordre instruktørens vision om en, om en historie og give den, give den form, så at hvert glas på et bord, hver hjørne i et rum, hver dør, man går ind og ud af, at de hele tiden er i samklang med det ærne, man er ude i med historien. Altså, opgaven lød på at lave et production design til, til en thriller-serie. Det, vi har bygget her i TV-byen, det er jo, det er jo familien Birk Larsens forretning og baggården udenfor, og deres lejlighed og trapperne, der forbinder det hele. Og så er det Troels Hartmanns kontor på Rådhuset og de forkontor, kampagne-ting og Nannas gymnasium med de forskellige lokaler, som fandtes på det. Og så er det jo Politigården. Det er vores arena, som det hedder, i tv-seriesprog. Konceptet bag scenografien kan man jo ikke skille fra konceptet for serien. Og altså, et af udgangspunkterne har i hvert fald været det her med, at vi skildrer nogle menneskers skæbne, som væver sig ind i hinanden. Og jo mere man kigger på det, jo tættere hænger de sammen. Så det vil sige, når man har de her arenaer, som på en gang er meget præcise definitioner af nogle steder i storbyen København, så er de samtidig også åbne hver især. På den måde, at der findes mange mennesker i dem. Der er mange mennesker, der har deres gang der. Der er helt konkret, at der er mange døre i dem, som man kan komme ind og ud af. Og de bærer spor af mange mennesker. Altså, Birk Larsen, de er en normal dansk familie, som driver deres forretning midt i en stor by, og som har deres intime familieliv midt i en stor by. De har tre børn, og de har selvfølgelig en historie, som de har med sig. Deres hjem, som vi står midt i, det er også et sted, som, som rummer mange karakterer. Drengenes legetøj står i hjørnerne med plastiksvær og ting og sager, og Nannas hemmelige teenageverden, den findes også. Og det er jo specielt med Nanna, det er jo, at hun er død fra starten. Det første, vi ser, er, at hun er død. Så vi oplever aldrig Nanna i det her rum. Så derfor så kan man sige, at hendes værelse har altid været vigtigt for os, at det var så levende. Det var lige så levende, som Nanna er død. Så det er jo fyldt med, det er fyldt med farve for det første. Og stærke farvekontraster og detaljer. Skuffer, som indeholder æsker. Som så, lige præcis den er der så ikke nogen hemmelighed i. Men, altså, men der er ting og sager hernede, som kun Nanna i virkeligheden kender betydningen af. Og som på en eller anden måde kan få en betydning for os også, som publikum. Alt det, der gør en levende teenage pige til en levende teenage pige, og som fortæller noget om en enorm appetit på livet, med det, som er afsættet for, hvor frygteligt det er i virkeligheden. Ikke? Lige i dag så er hendes skab tomt, men det vil, der vil normalt også være, der vil jo også være tøj. Altså, men så kan man sige, teknisk set, så er det også en kameravinkel, så man kan kigge videre igennem ind i Thijs og Pernilles soveværelse. Altså, i virkeligheden, så vil man jo ikke kunne gå igennem fra teenagepigens værelse til forældrenes soveværelse. Det ville sgu nok være lidt tricky. Men vi gør det jo for at vi har muligheden for at arbejde i de her rum, som i virkeligheden er lidt små i forhold til, hvad man ønsker sig for et kamerahold, fordi et kamerahold fylder meget. Man kan sige, at privatlivet er under pres, og der er børn, der fylder meget. Det er også en virkelighed, som familien Danmark kender til. Her er kontoret, hvor Pernille forsøger at holde økonomien nogenlunde straight i familiens firma. Det er jo lige ved siden af dobbeltsengen, og
Altså, lige bag ved Pernille, når hun sidder der, så står vaskemaskinen derovre, ikke? Og tørretumbleren, så den står og rumler, mens hun sidder og laver momsregnskab. Nogle vil synes, det var rod. Men i virkeligheden, så er det, også, så er det jo også et, en måde at leve på, som i virkeligheden er noget med at udnytte sine rammer, så godt man overhovedet kan, og så fokusere på det væsentlige. Og det er også noget af det, der gør Birk Larsen til en ekstremt sympatisk familie. At man kan mærke, at det er fandme det, det handler om. Det er bare, det er familien. Det er jo smukt. Jeg synes, der er masser af smukke momenter. Altså, så kommer lyset strømmende ind fra baggården, ind igennem en masse planter, som står på glashylderne i vinduet. Og det er et samtalekøkken, hvor samtalen er i, det er ikke køkkenet, der er i centrum, det er samtalen. Så det er et ægte samtalekøkken, det her, hvor man snakker sammen. Og det er, man kan sige, det er familiens hjerte. Og det her bord, det er jo sjovt nok et, det var et, vi fandt, men som blev til en historie også. Fordi det er et projekt, som Nana har lavet sammen med sin mor i en hel efterårsferie. Og det er her, Pernille sidder og bryder sammen, når hun får at vide, hvad der er sket med Nana. Og altså, der foregår mange smertefulde ting midt i en i virkeligheden sødmefyldt omgivelse. Jeg elsker sådan noget som det her, fordi det for mig fortæller det her noget om liv, som er i fuld knald. Og det har ovenikøbet, der er så meget liv i det, at man ikke er begyndt at rense. Det er ikke blevet renset. Så derfor så er det sammensat. Lysekronen, det er jo sådan et lille symbol på Pernilles Frederiksberg-fortid. Det er måske sådan en ting, som hendes mor har insisteret på, eller givet hende, eller, så den har fået lov til at være der. Sammen med nogle stole, der ikke matcher, og et bord, hun har lavet sammen med Nana, og en enkelt myrestol, som også måske skulle være et forsøg på, nu skulle det være pænt, så købte man i de stole, og der er sådan et finermøbel, som nok er arvet også fra en eller anden bedstemor på Frederiksberg-siden, og der er en lille bitte, der er sådan en lille bitte start på et eller andet projekt med nogle romantiske bundemøbler, som i Hellerup ville være blevet kørt helt igennem, men her er det bare lige et lille bitte hjørne, ikke? Og på samme måde kan man sige, at der er det ene tapet, møder det andet tapet, møder savsmuldstapetet, møder trælaminatet i entréen, som også er noget, der har ligget fra tre ejere siden, og vinylet på gulvet, og møder parkettet i køkkenet, og den lampe, den er måske også hængt der siden 1940. Det kan godt være. Det er både et intimt sted, fordi det er familiens kerne, men det er også et sted, hvor folk går ind og ud, ligesom på en bondegård, man går ind og ud af landkøkkenet. Altså, drengene nede fra flyttefirmaet, hvis der ikke er mere kaffe dernede, ikke? Så går de altså lige op og laver en kop kaffe op. Og det er helt okay. Det betyder også, at man ikke ved præcis, hvem der har været og hvornår. Vejen ned i firmaet, og man kan sige, gradvist så æbber de små malerier med frugter og grøntsager, de æbber ud, ikke? Og der begynder at komme lidt flere oliedunke og lysstofrør. Det er jo faktisk den trappe, som vi kommer ned fra lejligheden, ikke? I studiet så ender den jo bare op i nogle lamper og i et tæt stykke heroppe, ikke? Og lige nu, så kan man jo se, der er et flyttelæs, der er i transit. Og sådan er det jo i Birk Larsens familie. Vi har også været her, hvor der har været begravelsesreception. Og nu er der en eller anden, der er ved at reparere en af firmaets biler, og altså, så har vi jo kaffestuen herinde, hvor drengene de sidder. Jamen altså, det her, det er jo igen, det er rigtig Vesterbro, det her, af den gamle skole. Det er noget, der næsten ikke findes mere. Altså, Olsenbanden ville jo ikke føle sig ufattelig fremmed her, men det har lige noget lidt mere kant. Det er, igen, er det sammenstødende mellem telefaxen og den moderne computer og fliserne ude fra flisebind, som blev købt af en eller anden eller fundet i bagbutikken hos en pornogrosserer, der skulle have flyttet sit lager, og det arkivskabene med sagerne fra for 10 år siden, før man fik sin computer. Man kan sige, det er detaljerne, der gør det i sådan noget som det her. Det er igen noget med, at lagene er vigtige. Altså, det er jo ikke
Thijs, han driver et firma her nu, men altså, det har nok været autoværksted, før at Thijs flyttede ind med sine biler, ikke? Så derfor så står der også en lift derover, som så kan være handy, fordi at drengene vil også godt lige kunne skifte en lydpot. Der er ingen grund til at sende det hele på værkstedet. Det ser vi aldrig, men det er der. Der er også godt at have et sted at opmagasinere vinterhjulene. Og, altså, det er jo det liv, noget af det liv, vi i virkeligheden ikke har brug for i historien, men det er der som en dybde. Så vi hele tiden ser, vi ser hele karakterer. Vi ser, vi kan selv fylde nogle af hulrum, eller nogle af mellemrummene ud. Og der er noget for, altså der er noget for øjet at dække videre på. Jeg elsker for eksempel også sådan et bord som det der, ikke? Som jo er et ikon på, hvad hedder det, akademisk dansk smag, Piet Hein-bordet, ikke? Men hov, så er det sgu med brun laminat, så pludselig bliver det noget andet. Så hører det pludselig hjemme i et flyttefirma. Tre forskellige slags stole. Det er sådan, vi fortæller den her historie hele tiden. Københavns Rådhus. En virkelig borg, som står midt inde i København ved siden af Tivoli. Og som er en kraftpræstation af arkitektur og kunsthåndværk. Og et skatkammer, kan man sige. Ikke? Visuelt skatkammer også. Så derfor så er der rigtig meget af vores dekoration her, som faktisk er altså nærmest kopier af ting inde på Rådhuset. Ikke? Men igen, så er der jo et spring fra harmonien i grundmøbleringen og arkitekturen, ikke? Med panelerne og vægfarverne og gardinerne og altså nogle af malerierne. Og så når partiet så rykker ind, ikke? Så begynder der at ryge skæve farver ind med ringbind og mærkelige farver, stole og sådan nogle ting. Ikke? Og det har også været vigtigt for os, ikke at forsøge at strømline det for meget, sådan at det clash findes. Rådhuset har i sin udformning i virkeligheden har den et unikt udtryk, som både er pompøst og monumentalt, men samtidig igen sympatisk, og som passer utrolig godt til Troels Hartmanns karakter. Selvom det er storslået og rigt, så er det ikke autoritært. Så man kan godt være et godt menneske, og så have den slags magt, som udfolder sig her. Det er i virkeligheden, en vigtig ting, ikke? Og derfor så er kontoret jo også, altså, det er jo ikke koldt. Altså, der findes både moderne elementer med computer og nye lamper, og der findes litteratur, og der findes kunsthåndværk, og der findes en sofa, hvor man kan slå sig ned og have en hyggelig snak med nogen. Der findes også et bord, hvor man kan sidde og have et krisemøde under den her fantastiske lampe, som jo også er en, vi har venligst fået lov til at låne inde på Rådhuset. I juleferien så stod Jean Béchamel, som er stukkatør, og så jeg. Vi havde faktisk råderet over Martin Geertsens kontor, og faktisk var vi også inde i sundhedsborgmesterens, de er jo så blevet rokeret siden, kontor. Og der havde vi simpelthen smurt væggene inde på deres kontor ind i silikone. Så lavede vi silikoneform af panelerne i deres kontor. Og så skulle de sidde et par dage, så det lignede en slagmark i de der kontorer, mens de var på ferie. Med sådan noget lyserødt silikone overalt på væggene. Og jeg tror nok, at rengøringsfolkene derinde, de har spekuleret over, hvad fanden det foregik. Så tog vi med ud i TV-byen og støbte af. Og så ved man sige, så var ornamenterne var faktisk med til at styre også proportionerne på væggene, fordi at de skulle på en eller anden måde gå op med de der elementer, vi så havde, ikke? Så det er faktisk det er gips, som er bygget ind i krydsfinere vægge, ikke? Men altså sådan nogle hele partier her. Altså man kan jo godt se samlingerne, når man går tæt på. Men det kan kameraet ikke. Det er langt fra en tro kopi. Altså. Rik Bjerregaards kontor, tror jeg nok, er cirka halvt så stort som Troels Hartmanns kontor. Det er absolut en dramatiseret virkelighedsversion. Og det gælder jo faktisk også, det er en generel arbejdsmetode, som vi har brugt her. Ikke? Det er jo ligesom at researche meget dybt, og videre det at kigge helt konkret på de her steder. Også fordi de er så gode. Politigården er så sindssygt interessant visuelt. Rådhuset er så sindssygt interessant visuelt og passer så godt til vores historie. En baggårdene, de gamle nedslidte baggårde på Vesterbro, de passer sindssygt godt til vores historie.
Så vi har ligesom taget, man kan sige, essensen eller atmosfæren eller, og destilleret den. Og så har vi, man kan sige, så har vi smidt noderne væk, når vi så er kommet dertil. Og så har vi begyndt at forme det frit, så det fungerer i forhold til vores arrangementer, typen af scener, vi skal lave, og altså stemningen i de enkelte scener. Vi er i en anden kongelocation i København. Det er Magt på den old school måde. Så det er jo et fantastisk sted, og meget visuelt. Det er sådan et, der fortæller en hel historie om politimagt, som ikke rigtig... Ja, den eksisterer jo, men den er der, den står der også bare. Og det, der er med Politigården, det er jo, at den er så ren i sit udtryk, at man jo bliver helt glad, når man går rundt med kamera. Lige indtil man åbner døren ind til et kontor, så bliver man rigtig ked af det, fordi at det er lige så kedeligt som gangen og alt det andet spændende. Så derfor så var det jo skønt for os at få muligheden for at åbne døren i studiet, og så kunne fortælle videre på den rigtig gode historie, som ligger i Politigårdens arkitektur og andet udenfor. Så derfor så har vi jo fortsat med på en måde, som man ikke gør på Politigården, med de tunge, forslidte marmoreringer og de igen helt specielle, unikke detaljer, som kun findes på Politigården. Altså det er sådan et, det er jo sådan et bygningsværk, som man ikke laver mere, hvor at altså selv dørene har profiler, som kun findes der. Man kan se sporene efter årtiers forbrydere, der er blevet trukket rundt og har sparket og gjort modstand, men som er blevet slæbt ind til afhøring i et eller andet kontor, ikke? Så det er jo en blanding af, det er en blanding af monumental autoritet og så noget, en offentlig bygning, som bare har fået så mange af pryl. Det her rum, det er jo virkelig et sted, som Sara vil jo helst ikke være her. Sara er jo på vej, ligesom alle mulige andre igen i den her historie. Hun er på vej et sted hen. Ved at det er Jan, er lige ankommet. Og synes, og det er hans nye bane, den her. Nu er de to mennesker faktisk tvunget til at være sammen. Og altså, kan man forestille sig noget mere irriterende, hvis man er en kvindelig, nogenlunde fornuftig, afbalanceret pige, og så kommer der en fyr ind, som tygger ostepops, og er politimanden på den måde, at man synes, det er skide sjovt at have svenske modelpolitibiler stående på sit kontor. Eller hvad hedder det, demoplakater over, at man skiller en pistol ad. Altså, hvis man er politimand på den der måde, det er jo, må jo, og sportsplakater fra, sportstrofæer fra sin hvad hedder det, politi-atletik-arrangementer. Altså, det er jo et helvede at være sammen med sådan en mand i udgangspunktet, ikke? Og han har taget sin DeWalt, sin håndværkerradio, noget mindre følsomt, end at have sin gule DeWalt-radio med ind i det her klassicistiske, geometriske, afdæmpede miljø. Det er jo en bullen tommelfinger. Det siger nemlig noget om Jan. Altså, han er jo på en gang, så er han skide dygtig og grundig og ambitiøs. Og, altså, vi får jo også tillid til ham, det viser sig jo også. Han viser sig jo også at være en skide dygtig politimand. Men han er også helt vildt irriterende. På den måde, som en bestemt slags mænd kan være. Ikke? Politigården har jo nogle unikke detaljer, som vi bruger. Men fordi vi er på studiet, så har vi udnyttet den mulighed, at vi kan lave rummene på en måde, så de egner sig godt til filmoptagelse. Og det er for eksempel sådan noget med, at vi kan stå herinde i det her kontor og kigge gennem patienterne og se, hvad der sker til en afhøring derover i møderummet, ikke? Eller vi kan være på en sniger, som om at vi observerer noget, som vi ikke skulle observere, eller Vi kan lave nogle store billeder. Vi kan også kigge igennem her og se nogen, der kommer igennem af en korridor og kommer rundt om hjørnet her og op mod os. Det er ting, som man ikke kan på Politigården, fordi at den her type kontormiljø med glasvæg og sådan noget, det eksisterer ikke. Våbenskjoldene på væggen, det er jo sådan en typisk polititing. Altså, det er jo alle de police departments
rundt omkring på planeten, som netop den her afdeling, drabsafdelingen, er venskabsdrabsafdeling med. Hvad hedder det? Og det er sådan noget, det er også sådan en polititing. Den nørdede side af politiverdenen, hvor man også er enormt glad for at være politimand. Og man, ens venner er politimænd, og man er med af internationale politiklubber, hvor man, når man tager ud at rejse, så kan man godt finde på at lige at besøge drabsafdelingen i Sydney. Ikke fordi man skal noget, men så kan man altid lige udveksle kasketter eller et eller andet. Og det gør de. Eller går til atletikstævner med de andre politifolk. Så altså, sådan noget synes jeg også er en... det er også noget, der sådan en virkelighedsdetalje, som også er med til at fortælle noget om politifolk, som noget andet end bare nogle toffe mennesker, der kaster sig ind og ud af, af biler i regnvejr og afhører folk på forskellige barske måder og sådan noget. Det er også noget, de har også nogle, de har mange forskellige sider.